Mogens Skøtt fortæller om mandsklubben i Sankt Pauls Kirke i Aarhus. Og den havde 30 års jubilæum i 2010, så den er altså stiftet i 80 år. Og det var en af vores sognepræster, som var medlem af Rotary samtidig. Og han sagde, hvorfor er der ikke nogen arrangementer for mænd? Fordi det er altid kvinder, der kommer, når vi har sådan eftermiddagsarrangementer med kaffe og en lille gudstjeneste og sådan noget. Så hvorfor har der ikke noget for mænd? Jeg foreslår, at vi laver en mandeklub. Og så skal man komme 17.25, der spiser vi. Og så laver vi selv mad for at gøre det billigt. Og så er der et foredrag på cirka 3 kvarter. Og så kan vi vakle hjem inden 8. Det er jo meget fint for ældre mennesker, ikke? Og for at gøre det billigt, så har vi så nogen, der går i køkkenet, og nogen, der dækker op. Fordi når vi kommer, så skal alle borde jo stilles op, så der kan sidde 8 ved hvert bord. Og de står normalt sammen til konfirmationsundervisning. Så der er meget at lave, og så skal det dækkes med servietter og kopper og til kaffe bagefter, og så skal det laves mad. Og så har vi det, vi kalder den klassiske udgave. Og det er så, at man får 2 slags sild til at begynde med, og så er der smørbrød, og så en ostemad og en småkage til kaffe, og en øl til mad. Laver I også varm mad? Men jeg har jo fået bøgstroganoff for eksempel, og sådan noget lignende, og selvfølgelig almindelige retter, som medisterpølser, og stikflæsk på sjællandsk manér og sådan noget lignende. Og så er der selvfølgelig den morsomme introduktion altid, at formanden han byder velkommen, ringer med en fin klokke, vi har fået, og så giver han ord til den, der står for køkkenet, og han introducerer så, hvad vi skal have spise. Og Erik Dybdahl Møller, der er præst, han laver altid noget meget spændende mad, og han kan finde på de mest absurde ting at sige om den der mad, ikke? At nu skal vi have en spansk suppe. Så er han født i Argentina, og så nævner han en hel masse spora sopa de capala, og sådan et eller andet, ikke? Og derefter skal vi have sinka, stejket, palo de polo, ikke? Sådan et eller andet, ikke? Og de sidder der med store. Men vi henter jo folk også. Vi er så meget brødre, altså, at vi spørger, er der nogen, der vil hentes, ikke? Så bliver de hentet og bragt hjem igen. Er der forskel på at spise alene og sammen med andre? Men det er der meget stor forskel på. Meget stor forskel. Det er meget sociabelt at være sammen med nogen, ikke? Og få en snak og tale om maden og glæde sig til foredrag. Hvad tror jeg, han skal tale om? Så der er jo en snak af den anden verden. Lige snart de har sat sig ned, og der bliver sagt skål, ikke? Så er der en snak af den anden verden. Og mange af dem kender så hinanden også og kommer sammen bagefter, ikke? Eller i biografen eller sådan noget, ikke? Så jo, det betyder noget.